Hej folkens. Ja. Vi har købt En masse fyrværkeri, som vi vil vise jer lidt af. Vi kan starte herovre. vi har købt et batteri. Palmebatteri. Meget fint. Rigtig lækkert. Så har vi nogle briller. Sikkerhed. Sikkerhed frem for alt. Ja. Så har vi sådan et batteri med sådan nogle missiler, som I kan se herinde bagved. Ja, lige meget. Og så har vi 4 raketter her, som der ikke lige, jo, der. Og dem har vi så fået gratis sammen med de her 4, fordi at vi har købt, vi har købt alt på det et her. vist antal penge. Hernede, et rimelig stort batteri. Jørgen fucking vildt. Miyagi. En Japan Hvis I ting. lige vil se det bedre, så gå lige hen på det. Ja. Det er rigtig bedre, kan se. Ja, sådan her. Og det er, det er vildt. Det er vi ret glade for at have købt. Så har vi, lad os bare starte med den her. Herfra. 2 af de her. 2 af de her Nordpolen. Nordpolen. Rimelig voldsomme. Ja. Ret lækre. Så har vi nogle Thundershots her. Thundershots. Fra til Hansen. Ja. Vi skal lige sige dem her og dem her og Equator. ja. Thundershots og Måneskin, det er fra til Hansen. Resten er fra Krudtteltet. Ja, det her er Hillerød, så. Ja, eller AFAC. Ja. Så har vi Luftbombe. et alternativ til kl. 12. Ja, rigtig lækker. 2 kl. 12 raketter faktisk. 2 gange 12 raketter. Kan I se på størrelsen på den her. Der er lidt mindre i forhold til dem her. Den hedder 4, og den hedder 5. Så har vi dem her. Det er Thunder-raket, så er det Nogle mange. frække De er raketter. rimelig fede. Det er rimelig Jeg havde fedt. dem også sidste år. Ja, så har vi eksempelvis de der batterier, vi har der. Ja. Måneskin fra til Hansen. Og der kostede den 50'er. Så har vi et festbatteri, Kaboom. 49 Boom skud. 49. Så har vi muren her. Det er årets nyhed. 132 skuds batteri. Og så plus de her små dutter, jeg kan se hernede. Som Små hedder det. hekse. Ja. Så. Og her, den åbner vi ikke endnu, den gemmer vi. Der har vi et, hvad kan man sige? Batteri. Et kæmpe batteri. Og det vil vi så også unboxe den dag, som vi åbner det. Så ja. Hernede der har vi bare lige noget til lidt småt. Bare sådan thundersortiment. Den er hjemmeirriterende. Sådan der. Et thundersortiment her. Med bare sådan rigtig mange thundershots. Ja, de er også Bare sådan. rigtig fede. Men hvor mange penge var det? 2500? Ja. Vi har brugt på det her. Så der er blevet gået til den. Ja. Og det er også gode ting, vi har fået købt. Så Ja. tak fordi I så med. Og ses næste gang, når vi åbner den her base. Ja. Så Ja. Vi ses. vi ses.